altså Asla, der har bare taget ridestøvler, og som så ikke kan få dem af. Vi har prøvet rigtig mange ting, så nu har vi brug at finde den fast. Asla, hiv. Kom så. Aldrig har bare taget sin ridestøvler. Og det er altså ridestøvlerne. Og nu går jeg slem op, tror jeg. Det er skønt. Jeg skal gå. Jeg tror fandme, jeg har været på nu. Nå, men Asla. Sig farvel. Farvel.